da helt tosset med sport. Er du? Jeg er helt tosset med sparseboller, voldboller, det og med bold, og det er håndbold, og badminton, og dans, og fodbold. Jeg er helt tosset med. Hvis jeg får 100 bold, så er jeg sådan helt sportsnyt. Det vil ikke slæse. Jeg er helt tosset med sport.